Bottom post. Play. Come to Mesma! Oh yeah. Elegant. Du har styr på kuglerne. Nej, du skal have en ny. Du kan ikke lave det der fedtspilleri. Surprise, motherfucker! Come on, man. Go away. Hey. Hey, this is Quentin. Hey, Quentin. Den er god nok. Den er god nok. Sådan. Jo, vi bare skulle til et eller andet dør sammen med dig. Vi var inde. Nej. Jeg har sgu det ender med en luftbillet. Noget at glæde sig til det her. Ja, han er i godt humør. Du går, kom så i gang nu. Få nu drukket den. Og så arbejder vi lidt med det hovedpine. Alt. Kaffe, øl, vand, vin. Og hygge sig. Nå, Michael. Hvad er dit armbånd? Dit stive apparat? Hey, du var bare, mand. Ja, armbånd og hele. Sådan. Så kører det. Så kører vi. Næste på programmet, Michael, det er altså en rigtig lækker 2 timers grillmenu. Jeg har super. Hvor vi skal igennem hele ølets univers. Alle ølene skal vi smage. Der er selvfølgelig også indlagt pause med lidt shots og cola. Du må sgu klare det godt indtil videre gang. Vi kører det igen, der er ingen problemer. Er det ikke rigtigt, Martin? Det kører kraftigt. Michael, du har fået noget vand i hovedet. Ja, det var kun vand. Ja. Kom, Michael, nu er vi i gang. Nu er det fucking polterappen. Nu skal det gå amok. Er det noget, vi har? Jamen, jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Ja. Nu vinder Michael og mig for tredje gang. Jeg vil give dig en kort til Michael. Det her sprog, vi har her i Tyskland. Så har de tomme svin. Ikke en skid. Du må ikke lave det der lidt dernede hele tiden. Ah, nej, nej. Vi bliver bange for dig, hvor din ved er vel. Ja, godt. Du skal ikke have flere i hvert fald. Nej, nej. Ej, Tulle, prøv at komme og se. Hun... Michelle kommer vand i blomsterne. Og så er der dejlige damer. Ikke se sur ud, Sille. Hey, du kan også få en her, Sille. Der er masser af børn. Du skal ikke stikke af. Ja. Vi er midt i det nu. Vi skal altså have alle mulige vilde ting. Du skal ikke begynde at kaste op allerede. Det kommer ikke til at ske snart. Det kommer ikke til at ske snart. Jeg ved ikke, om det her er helt gennemtænkt. Men det bliver sjovt at se det her til dit bryllup. Jeg håber ikke, du bliver lige så træt. 25 år, ikke om? 25 år. Med den samme? Ja, med sin bror. Det var også hjemme, vi stod i det rum. Nej. Chopsticks eller hvad? Not chucks. Vi har lige fået menuen at vide. Michael har fortrudt. Det er sindssygt.
Han vil ikke alligevel. Du vågner nu. Hey! Det kan være, at vi skal have en mikro. Jeg skal bare lige slappe lidt af. Vi skal have nogle af jer til at komme over og holde ham lidt kørende, for det kan vi ikke finde ud af. And the Svane is back. Tag noget mad, Svane. Ja, du skal have noget pizza, du skal have noget pomfritter, der er burger. Du får lov til at sove bag på noget spil. Nej, han skal ikke sove mere. Ja, det er gået godt. Åh nej. Nu går det galt. I står i øvrigt op og laver morgenmad. Du får et par minder med hjem fra den her aften. Det her vil du ikke kunne huske her til brylluppet, så det er første gang, du nok ser de her kvinder. Dem har du snakket meget med ellers under den her aften. En kaffebar her. Kaffeshots. Så kan jeg lige lidt af. Hold kæft, Mathias. Hvordan er ungefor, vi har drikket dem her? Ja, det kan gå ud. Kan Mikael tage et shot? Det er godt, det er skål. Skål. Ja, det er hyggeligt. Så har vi... Jeg synes, Mikael har også meget hyggeligt. Han har også lige sin skål. Og vi har sat en ballon. Vi har lige parkeret ballon. Så ved vi, hvor han er henne. Og knæk lys i røven. Det er dagligt. Hold for helvede. Det er dejligt, at du vågnede. Det var fordi, jeg fik en sandwich i går, hvor mine ældre var spændt. Hjælp lige op, Brian. Det kan jeg godt se. Jo, jeg kan ikke. Jo, jeg. Hey! Skål! Åh, skål! Skål! Han kunne ikke klare det. Det er jo altså en sindssygt lækker grillbuffet, vi har skaffet her. Vi skal nu til minigolfen. Kom så, Mikael! Er han der? Han er vågen. Lige så løg! Ja, vi er det sygt. Et skud. Jamen, ind igen. Ja. Michael er på skud nummer 4. 3. Kommer Michael skud nummer 4. Og vi er nu gået ind i spildelen. Michael er ude. Og bemærk den grønne ballon, som vi har givet Michael på. Sådan så vi kan finde ham, når han pludselig er, ja, render rundt andre steder, end han skal være. 5 skud. Ja, skud nummer 6. Den kommer der rundt, der kommer den ned. Vi følger ham hele vejen på det her hul. 7 skud. Nå. Vi tager lige en mere. Oi! Så er vi på 9. skud. Ja, det bliver 4. Til Mikael. Flot. Efter at presse pres på nu. Ja. Og så er det jo ikke andet bare hyggeligt at feste. Det er shots lige nu. Hvad sagde du? Jeg sagde, hvor er barn? For helvede! Så har vi drengen i gang igen. Svanen er flyvende. Han spiser os nu. Om lidt siger han, han vil videre til byen. Altså, han er virkelig vågnet op til død. Virkelig. Nu ser vi lige skuddet. Det er helt urelevant til byen. Hvis Brian laver spærre nu, så er der fucking shots. Ja. Når Mathias er i baren, som altid. Det er noget en udfordring, Brian har dernede. Det er svært. Er det Mads, han skriver? Den er god nok. Den er god nok. Sådan. Prøv lige at vise mig den hat der. Tag den lige på. Det er din kop. Den vil Michael gerne have, den her kop.
Så er der lidt for de ældre mormor og morfar. Jeg ser, denne her må være en mormorkop.